Fejemaskine fra Ergolift, kombi-fejemaskine, sneslynge, en maskine, begge dele. Så efteråret er løst, vinteren løses, dyb sne, mindre sne, 5,5 hestes motor. Kom nærmere. Start for motoren. Her påfyldes olien. Der skal være olie på første gang man får maskinen. Kommer vi herop. Her har vi en pumpe, der pumper benzinen. Heroppe der styrer vi gassen. Hvor meget gas skal den køre med. Hernede der har vi 2 tegn, en choker og benzintilførsel. Benzintilførselen åbnes helt over. Chokeren, når man skal starte, helt over. Pumper 2-3 gange. Halv gas. Så starter maskinen. Kom nærmere. Her har vi gear. Du kan se på den her side. 2 bakgear og 4 fremadgående gear. Her har vi dødmandsknappen, som skal trykkes ned for at maskinen kører. Her har vi for roterende kost. Her har vi for vinkling af kosten. Og her har vi for justeringen af højden på kosten. Når der skal skiftes til sneslyngen, løsnes 2 bolte på hver side af maskinen. Og der hæftes så sneaggregatet på, ind, ned og spænd fast. Det var det hele.